Yes. Kort video. TV-avisen kører nu. Sisu. Så når man først går i gang med sådan en osterreje, så er det vigtigt at fortsætte. Man har været fem gange frem og tilbage. Netto hentede kasser over 500 kroner og cola her nu. Så skal vi have uploadet det der. Man skal også have lavet aftensmad. Så må jeg lige takle, at man nu skal tage pause på det her for at stresse det her. Og lige så vi skal uploade på. Så det er bare at koge nogle ris. Bare lige vaske gryden af og koge nogle ris. Om du er med sidste pølse sovs og så. Jeg skal bare stænde af sovsen, når med sidste pølse står her. Så jeg vil gerne lige lægge et par minutter mere, så skal jeg uploade alt det her. Så